I dagens video spiller jeg CSGO med nogle venner og værsinger og den mandige ældre. Der er ikke nogen af jer, der er særlig gode, men hvis I godt kunne tænke jer så endnu mere CSGO, så skriv det nedenunder og like videoen, så ved jeg det! Var Charlie, mand. The Stratcaller. I IG. Nej, jeg er dårlig til. Du gør det dårligt. Du gør det godt. Du gør det. Kan du ikke gøre det? Bare gør det, please. Gør det. Bare en eller anden gør det. En eller anden gør det. Vi rykker. To sejl. Jeg flasher. En fed flash, en fed flash. Bare hold bananen der, drenge. Der er nogen baby. En baby. Flash og CT. Coffins. Det kan bagfra. En CT. Ah, CT og coffins. Yeah. Vent. Ah, hvor er det lækkert. Det er kun 4. Can we be home tonight? Okay, så passer vi lige på, at de ikke pusher et eller andet. Uh-huh. Så ikke kom for langt frem endnu. Hold om i midten. Jeg holder med den. Jeg holder om på den anden. En midt, han krydsede. Så er det sikkert. En kar. En til midt. Der er en japs. Jeg er midt død. Kar. En japs. Hvor er japs? Jeg skal altså spille Ork, Charlie. Det kan jeg godt med. Prøv at se der. Jeg piller dem alle sammen. En til midt. Nej. Død. Han død. Hold da, man. Oh, bag os. What? Der har vi fået bommet noget. Nej, det er ikke. Hvor er det den, hvor den sidste? Nej, han har bare en scout. Vent på. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Var kloakken. Eller han var nede midt. Bagfra. Jeg skal da ødelægge ham. Der er en AK der nu. Okay, man. Ja, det var den AK. Skal du da prøve at ødelægge ham? Oj, fik du ham der pusher frem der? En til midt. Ind og plan gul. Pas på for bananen. Pas på hvad fra bananen. Jeg synes jeg hørte en løb. Åh, der er en banan. Banan nu. Altså dårligt spiller med det der. Der er en banan. Er jeg muted? Nej. Hvor er den plantet? Hvor er vi ind? Helt derinde, mand. Nå, jeg prøvede at sige, der var en banan. El, den du har købt nu, ikke også? Ja. Det er... alle hader den. Sådan, fordi det hvis, du får kill, hvis du får kill, så begynder de at råbe af dig. Det er vores game, det her. Kan I mærke det? Det er vores game. Nu er vi endelig kommet ned på et niveau, hvor vi kan vinde. Ja. Endelig kommet ned til silver. Silver. En der krydser. En mere. Oh, han løber tilbage. Okay, lad os tage. Løber bare og træder en anden over tæerne. Ja. Nej, du træder mig over tæerne. Det er da så mig over tæerne. Koffen sted. Sidste er pool. Han er CT. Han er CT. Michael. Hvad? Jeg stod lige kastet ham. Coffins, tæk nu coffins. Jeg tror bare, han løber save. Ja. No. Jeg smoker CT. Var den til bitte? Tæer. Den har jeg ikke spillet tidligere i dag. Derfor forventede ham den ikke. Mange råb tager jeg, mand. Fuck, han er tæt, helt tæt venstre. Jeg flasher over. Helt tæt venstre. Ja. Der i poolen. Ja. Der er en til. Hvorfor kunne jeg ikke se den? Han er ramt. Han er lav. Vi kan høre et klap, Ingen klap emojis i chatten. Og på er det altid at sidde alene i mikrofonen, eller hånd. Mikael. Ud op af mikrofonen. Nej! Den er ikke tæt. Jeg har en til. Den er ikke tæt. Kan du mærke det? Nej, en til. Nej, der er en. Nej, hvem er det, jeg kan komme forbi? Nå, du er bare skrevet til af. Altså, jeg har skudt ind op på kort. Ja, jeg må tage. Vi har fået. Fint.
El Bananas. Jeg føler det nu. Jeg kigger lang. Ja, sort. Så en lang. Jeg skød så meget først. Jeg kigger begge to langt nu. Ej, det gør jeg. Han er på bomben. Sejt. Han er på sejt, eller? I'm running, man. Du behøver ikke vente om, det er fuldstændig gældig. Cool guys don't look at explosions. Ja, der er to til dig. To til dig. Åh, jeg var langt der! Nej, hvor er det plads. Ja, det er det. Og så kom man bagfra. Hvorfor tager han ikke dig med kniv der, når han kom bagfra? Der er en mere der. Hvad fanden er det der? Er det p-banan eller hvad? Jeg tror han har den der Los Algos skyder der. Nede på rampen. Så skulle du bare straffe den. Lige før, jeg tror han er der nede på rampen. B burde være åben, men hovedet fucked os. BBB. Øj, det er lækkert det der. Kæft, det er godt. Nå, skal vi sige, du kan bare køre af. Det er ikke tid. Det er der ikke tid, det der. Lækkert. Bare gæld, så gæld. Fake flash med pistol. Det er værst af det hele. Clutch! Clutchmeister, V-man. Clutched, man. Jeg kalder mig Værsingernix. Eller... Vernix. Okay, hvad er positions her på... Jeg tager B. Jamen, så tag B med, med Alien, hvis det er. Ja. Men tre først. Lidt flere først. Ja, det er fint. Jeg gør det så. Jeg går ind i apartments. Stiller mig. Jeg har jo allerede håbet, så. Jeg tror, jeg ramte skævt med en granat, og jeg kan ikke komme forbi. Sorry. Der er to der. Jeg bliver her. Jeg var sikker på, at jeg var on point. Bomben står på midten. Ja, han er fremme nu. Okay. Han har ikke kun 29 liv. Men du kan også ramme ham. Det gjorde jeg da også, det kan du se derovre. Ham der. Det er det skudt hen over ved... Så er der bare bly i luften. Men vi har sat bomben. Han kommer op med den, kommer op med den, kommer op med den, kommer op med den. Dagen, han er op med den, dagen. Åh nej. Råber. Han er fremme nu. Ja. Ja, sådan. Ja. Han sidder lige der på venstre. Lige til venstre. Ned gennem midten. Ja. Pillen der. Vi har ikke nogen penge alligevel, så bare ned. Det her er sådan en runde, som vi sælger dagen, så skal vi bare prøve at se, om vi gør så meget skade på dem, som vi kan. Ja. Så er der ned. Det er bare der ned. Åh, du dænger der. Vi skal næsten have en til. Ja. Men så lige opgraderet med en pistol også. Ja, det er fint. Second mid. Jeg kan ikke se noget, men der er helt sort, og han kan skyde mig. Jeg forstår ikke det. Tæt. Midt. De har begge en AK nu. Sådan, det er... Så er det der. De ved ikke, hvad der ramte den der. Lige præcis. Skal du se, El? Skal du lige se noget fedt? Ja. Sådan, jeg har tæmmet en høne. Du har også El, der... du har 14 kills, Daniel. Det er da flot. Okay. Yeah. Yeah. Apps. Masse... Der er folk apps. Mange flere apps. Hvad er det, hvor er han? Tak, men der er ikke der.
banan i bøjler. Ikke på ham, mand. To bananer pusher med bomben. Jeg går ind i apps. Jeg hopper over. Der er to AV, eller to snipers. 11, hvis du bare kommer herover og så laver lidt larm. Sådan, ja lige præcis. Og træk dig, hvis de kommer. Okay, der kommer en nu, kommer en nu. Wow. De har bombet over helt højt. Sidste er 20 HP der. Sidste banan er 20 HP, han havde bomben. Der er en midt. Bare fedt, du får ham der hopper igennem. Okay, så nu half-buy, noget pistol og noget granat, og så gør vi det, vi gjorde før os, hvor vi pusher bananen, og Simon lukker dem ned midt. Ja, det kan godt. Så køber en granat, og eventuelt en pistol, og så kom med B, L, så flækker vi dem der. Køb bare B, I4, køb B, så lukker jeg ned med granaten eller noget. Og den er nede, den er moloen er nede. Der er kun en midt. Ja, lige præcis. Der er en AV dernede. Oh fuck. Han er en ramp og en midt. Vi har bomben. Vi har bomben. Hold det der. Hold det der derinde. Det er sur. Vi hører ingen ramme. Han, de kommer nu. Nu. Pik. Ah, vi er så syge. Du heldig, jeg skulle ikke se det, men jeg så det fra Kings vinkel af. Du bare kom frem med one digger. Hold nu kæft, det er så godt ud, det der. Det er lige præcis. Det der. Hold kæft, det er teamwork. Nej. Det er det flotteste, jeg nogensinde har set. Hold nu kæft. Hvad jeg tænker, smid lidt eller andet til dagen. Hva? Dagen, du skal dagen føde mange. Mine børn. Ja, den er mig, den er fint. Han skal bare digge. Han skal føde mine børn, det er hvad han skal. Hold nu kæft, hvor er det flot. Ikke noget bananer. En bananer død. Apps. Ja, præcis. En på second mid, han er mega slidt, han er død nu. Second mid. Perfekt spillet, boys. Trader ham. Okay, dejligt trade, dejligt trade. Dejligt trade. Vi er nice den sidste. Jeg hørte noget second mid. Yes. Vi er bad! Ja. Vi vandt. Jeg bliver ikke med. Vi tegner. Mit hoved er med.